Hej, og velkommen tilbage til noget mere FIFA her. Ja, nu har jeg ikke lige fået optaget så meget. Jeg desværre har haft relativt travlt, så jeg har ikke lige haft tid til at få optaget og smidt noget på YouTube. Men jeg tænker, at nu har jeg lige lidt tid her i dag, så der er lige få optaget en og renderet en, og så ja, så må I se, hvad det bliver til. Nu har jeg noget eksamen her de næste par uger, så ja. Så må der lige gå lidt tid. Altså, jeg skal nok forsøge at få så meget op som muligt, men ja, jeg kan ikke garantere noget. Men ja, vi skal i hvert fald spille en kamp her. Hvad fanden er det nu? Er det bare liga, eller hvad fanden er det? Leeds. Sæson. Kampprogram. Lad os se, vi skal spille mod Leeds. Ja, det er Champions League. Så lad os gøre det. Blackburn Rovers. Klassisk spil, drak dig. Ah, vi skal have den klassiske. Lige til at tage ulækre ting. Se, og vi har fået Nielsen en... Hvad fanden var det nu, han hedder? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Sådan også lige meget. Det kan i hvert fald op sammen med mig. Det er en bedre striker, vi har fået ind i hvert fald. Ja, så det. Nej, jeg gider ikke avancerede afslutninger. Kræften var lige meget, jo. Det var lige meget. Lad mig nu skip den for helvede. Hej, jeg scorede. Tak. Hej, hvor ser vi flot ud. Det er mig. Shit, han er stor, mand. Fuck, Nicky Bill er stor. Nicky, hvad laver du? Hold så op med at spille som stealing og lave de der lorte skills frem og tilbage over det hele. Jesus Navas. Hvad fanden var det for et lort start, mand? Jeg har ikke spillet nok FIFA. For lang tid siden, jeg var inde og spille med ham her. Jeg har mest spillet, hvad hedder det, de gange jeg lige har haft tid til det, så har jeg spillet, hvad hedder det, Pro Club med... ja, stealing med den, og så også vores kære toss over for England. AJ, Fenton, Winters ting. Så det. Kom nu, han er offside. Offside, mand. Ref. What? Han er sgu da offside, var han ikke? Jeg kan jo ikke se noget fra den bænk lige nu. Han er sgu da offside, mand. Lorte dommer, mand. Fed homobøs. Nå, vi fik det bolden passet op af. Marcel, du skulle bare holde på den, til jeg kom ind i boksen. Det var din store dildo. Hvor kunne jeg godt tænke mig at styre hele holdet nogle gange, for det er godt nok træls, det her, at jeg skal være så dårlig. Kom nu, drenge. Vi skal fandme rykke op i Premier League. Det kan godt være, jeg kun er her en sæson, men jeg vil fandme rykke op. Godt, det der egentlig. Kom nu, drenge. Bianchi? Kæft, men jeg kan godt mærke, at man er dårligere end min rigtige pro-klub-spiller. Ej, fanden er min pro-klub-spiller. Hvad fanden er han? 90 eller sådan noget, mener der? Mener han 90 eller sådan noget? Ham han har så selv kun været 82, var det? Han er god i forhold til niveauet her, men ja, jeg kan fandme godt mærke, at der er forskel. Kan jeg sætte dem godt. Nej, kom nu, dreng. Hvorfor er det, jeg skal stå ind ved stolpen? Jeg er striker for helvede! Jeg er ikke... Defensiv bøs. For helvede, mand. Hold nu op med det hjørnespark.
gider det ikke. Kom nu, meget Nicky skal altså lige gang i den her foran. Jeg er lidt en bedre striker, end vi havde før, hvad hedder det, ja, før vi fik Nicky ind. Der havde vi sådan, ja, hvad havde vi? Vi havde Gestede, han var en gorilla halvdelen af tiden, på trods af han egentlig er ja, ganske udmærket i virkeligheden. Og så havde vi, hvad hedder han, King. Han var god nok, når jeg fik lov til, når han kom ind i stedet for mig, fordi så kunne han nemlig styre ham, men så kunne jeg selvfølgelig styre hele holdet, så ja. Drenge, kom nu. Hvad sker der for? Vi har ikke haft en skid. Kraft dem altså. Smadrer dem. Knæb dem alle sammen. Kraft dem altså. Sådan der. Bare pres dem lidt, så laver de fejl. Hold så op med de lidende taklinger for at prøve at tage bolden, altså. Du kan ikke gøre noget der alligevel. Shit. Hvad skulle det til for, altså? Kunne du ikke bare stille roligt og tage den? Jesus Christ. Jamen, så lad det være. Hvad sker der, mand? Jeg har fandme lyst til at overtage hele holdet, nu jeg har. Prøv lige at kalde på den, og så se hvor lang tid der er, hvordan de spiller den. Jeg kan ikke engang spille den op langs siden, uden at smide lortet på gulvet, altså. Kræftet, mand. Prøv lige at se, hvor defensivt vi også står, altså, for helvede. What is this shit? Kæft, det er et dårligt spillet, mand. Jeg kan godt lide, at min spiller bare besluttet for, at det ikke var sjovt at løbe med der, åbenbart. Langavlen plus en, jo. Det skal der også være plads til. Jeg vil sige, at Stilling lige har længet mig et eller andet på YouTube. Det er sikkert et eller andet ligegyldigt åndssvagt homopis, som plejer at lave. Ej, hvis jeg ikke tager meget valg, så vil jeg tro, at det er hans video, det er skydive mig, ham og AJ, der vi lavede her i går i GTA. I min lille søde helikopter. Nej, nu! Kraft, nu holder I. De skal fandme ikke være op 3-0 ved pausen, altså. Det er ikke Tyskland og Brasilien, det her. Gå væk. Hvad det? Hvad er det for en måde at spille på, mand? Ja, så skal du ikke prikke den der op, når jeg kalder på den. Åh, Jesus Christ, altså. Så ud på kanten igen. Bare ikke lave noget dumt, altså. Ej, nu holder I kraftedme, mand. Hvad lave sker der, mand, altså. Kraftedme overbakke, det er det der, altså. Satan, mand. Lorteland. Det der er sådan, der. Hvorfor gik den der igen, altså? Hvorfor fanden kunne jeg ikke få noget at ramme på det lort? Jeg er den eneste, der har løbet på holdet. Altså, det kunne mig og Evans og Marcel, vi er den eneste, der har lavet noget. Kraftedme, altså. Homo og hele bundet. For Løv ind i stedet for Evans, jo. Ja, det var nok cirka lige præcis der, jeg kaldt bad om den, jo. Stor det egentlig, altså. Ref! Jamen nu tag nu den bold for helvede, mand! Kraft, det må som at se Stilling spille nogle gange det her. Løb frem og tilbage, det eneste der sker, det er, at han taber den. Jesus Christ. Ja. Det var bare ikke offside, vel?
Hold nu kæft, dommer! Der var sgu da også offside på Leeds en mål, altså. Din store dillerdaller. Der er jeg ikke offside, Det er jo ikke offside, din store diller en lortedommer, altså. For helvede, mand. Hold nu kæft, den B-dommer, altså. Det må simpelthen være Klattenberg, det der. Der er ikke noget diskuteret, det må være ham. Han er simpelthen den eneste, der kan være så retarderet. Ja, jeg gider ikke stå ind med den stolpe, hold op. Jeg går min vej, jeg gider ikke stå derind. Se, der er ingen grund til at stå derinde. Så skal målmanden bare lige vågne op. Den gør den der. Ref! Sådan der. Skide godt. Godt pres, dreng. Murphy ud af en slot. En slot. Er det Kasper Slot, eller hvad er ham den danske spiller, tænker? Det må det være, derovre lige passer, hvis man godt. Morris Steinberg. Ja, hvorfor du stopper med at løbe? De store dealer, altså, for helvede. Kraftedeme. Ja, kom så. Og så videre, ud på kanten. Og så bare op langsiden, og så op til mig. Helt korrekt. Dammit. Cooper lige fat på den, så. Nicky, hvorfor er du offside, din store dealer? Der var sådan en Bianchi ud, jo. Slot, kom her, din store dealer. Har du ikke spillet Randers eller noget? Eller andet homolignende ting. Kraftigt, jeg gider ikke løbe med lige nu. Nu må resten af holdet fandme også komme med. Altså, prøv at se, hvor defensivt vi står. Det er jo fuldstændig sindssygt, altså. Det er fandme værre end Chelsea, det her. Kom nu, altså. Taylor i stedet for Marcel, jo. Kan vi ikke få et eller andet... Kan vi ikke få en ny træner i stedet? Jo? Det vil jeg sgu hellere have. Tak for det, Kuba. Dammit. Så bare afsted igen. Pres. Ja, du skulle jo ned i passen, mens jeg stadig er onside, jo din store dealer, altså. For helvede. Kraftemodbak, det her. Simpelthen, hvordan kan de et hold spille så dårligt, altså? Det er fandme værre en Silkeborg, det her, altså. Og så scorer de. Det er som, hvis jeg går herover og kaster den over den anden side, hvis jeg går herover og kaster den anden side. Lige må jeg fandme gøre. Kom nu, i mindst et mål, altså for helvede, drengen. Vi har haft været to forsøg på mål eller sådan noget. Den er næste ud over. Hvad fanden laver jeg helt herude? Jeg er sgu da meget der er strikeren, mand. For helvede altså. Hvad fanden skulle jeg stå derude for? Gestede ind i stedet for Nicky. Yes, kom så der, gæst. Kom så. Nu skal vi lige pushe på, selvom vi kun har 2 millisekunder til det. Kraftedeme, mand. Kom nu. Ned med ham. Tak. Og så op med bolden.
Ud til kanten, ud til kanten, ud til kanten, ud til kanten. Det er den eneste måde at komme igennem deres forsvar på, AI. De er simpelthen for dumme til, dårlige til at forsvare på den der. Eller i hvert fald den nemmeste måde, når man kun styrer en enkelt spiller, ikke hele holdet. Der var sgu da straffet, mand. Jeg blev revet ned. Slut. Hold kæft, det var dårligt det der, mand. Bøse lort. Bunderøv. Det er eneste, der er at sige til det der. Kæft, det var dårligt, det der, mand. Kæft, det var dårligt, det der. Hold nu kæft, mand. Ingen kamp tilgængelig. Mod Brighton. Hvordan er det egentlig hos sæsonen med data i hovedet? Februar 2016, jo. Leeds, hvor fanden ligger Leeds overhovedet hen i Leeds tilfælde? De ligger jo så langt nede. Hvad sker der for, at vi ikke kan vinde over Leeds, når vi kan vinde over alt muligt andet, altså? Kæft, det er dårligt. Simpelthen for dårligt, det her, altså. Hold så op. Helt præcis, hvorfor den ikke gider lade mig gøre noget lige nu. Sådan er fattet med. What? Der står disconnect hele tiden. Mærkeligt. Jeg ved ikke hvad den laver. Fuck it, det var i hvert fald den her episode her. Ja, jeg skal prøve at se om jeg kan få nogle flere ud hurtigst muligt, så ja. Vi ses næste gang.